Mit arbejde er at formidle deres smukke arbejde. Jeg hedder Bastian Emil Goldschmidt. Jeg er 29 år gammel. Jeg er forfatter, og jeg taler om cykelsport. Så længe jeg kan huske, har jeg ønsket at være cykelkommentator. Jeg kan huske, at jeg altid har kommenteret løb inde i mit hoved.